Bakkenbergs har fået en fremragende start i den danske basketliga i denne sæson og har vundet 5 kampe ud af de 5 mulige. Men i aften i Malby-Rigskov-hallen er det en anden og noget større mundfuld, der venter bjørnene fra Aarhus, når det irske hold Hibernia, de gæster Malby-Rigskov-hallen til den første kamp i den europæiske liga FIBA Europe Cup i denne sæson. Og hvor den europæiske turnering sidste sæson og forrige sæson for Bakkenbergs, den hed Eurochallenge, så har den europæiske turnering skiftet format i denne sæson og hedder i stedet FIBA Euro Cup. Med mig ved min side har jeg Niklas Holm Seberg, og Niklas, det er et lidt andet format, der venter Bakkenbergs i den europæiske turnering i denne sæson. Ja, meget, men man kunne måske også glæde sig over det bedre, fordi der er faktisk mulighed for at vinde præmiepenge i år, hvis det er, man gør det så godt, at man kommer så langt. Og så ud over det, så ser det bare ud, som om det er spændende hold, der er tilmeldt. Der er nogle bekendte mellem. Vi er ikke rent ind i nogen af dem i første gruppespil indtil videre, men uanset hvad, så er det nogle rigtig spændende kampe. Og i aftens modstander af den første kamp, det er altså som nævnt det irske hold Hibernia, og det er en lidt speciel historie med den irske modstander. Det er nemlig ikke et klubhold, Bakkenbergs, de skal møde. Det er en samling af de bedste spillere fra Irland, som det irske basketballforbund har samlet som en ny satsning, der skal promovere og fremme talentudviklingen i Irland, som altså skal gæste Bakken i dag. Og det er lidt specielt det her, Niklas, med et hold, som ikke spiller sammen til daglig. De spiller faktisk mod hinanden i weekenderne, men i midtugen så rejser de altså Europa tyndt og skal dyse mod nogle af de gode europæiske hold. Jamen, det er jo netop ligesom et all-star-hold, der simpelthen er blevet valgt på de bedste, at det er de bedste. Og det FIBA Europe har blandt skrevet, at det er det hold, der faktisk har forberedt sig længst tid til den her turnering, fordi de har været igennem en udvælgelsesproces til at danne det her hold. Men når det så er sagt, så er der også 5 eller 6 spillere af dem, der er fra et af de bedste irske hold, hvor spillende træner også selv er fra. Så hvad kan man sige, de har den her core, som kender hinanden, og så må vi så se, hvor meget de er nået at blive spillet sammen resten. Det er et meget ubeskrevet blad, Hibernia, og Bakkenbergs har også haft meget, meget svært ved at forberede sig på dem. Der er ikke rigtig noget videomateriale tilgængeligt for Bjørne i Aarhus, så det er lidt svært at vide, hvad det er, der venter dem. Men selvom irerne, som Niklas siger, har haft rig mulighed for at forberede sig og forberede sig lang tid, så har Bakkenbergs altså også været samlet i flere måneder nu og har altså spillet de første 5 kampe i basketligaen. Så må ikke også, det er et stærkt Bakkenbergs-mandskab, der i øvrigt spiller deres første tv-kamp i den sæson her i aften. Vi er klar til tip-off i Valby-Rigskov-hallen og få sat Bakkenbergs europæiske eventyr i gang. Men der skal stå for det for Bakken, det er Missile Juve, mand der har startet rigtig, rigtig flot. Store center. Og en anden ny spiller, det er ham her, Carlos Bevilla. Finder en fri, Nicolai Iversen. Det var altså meget godt. Men det er netop ham, vi skal blandt lægge mærke til i dag, Carlos Bevilla, fordi han har ikke fået frygtelig meget spilletid i den danske liga indtil videre. Jeg ved ikke, om det er fint, de sparer ham. Jeg ved, i preseason rent han ind i nogle småskader, som har holdt ham ude det meste. Men han har spillet i de første kampe i ligaen, og noget af det, jeg har set, det har været virkelig imponerende. Så når han får lidt mere tid måske her i de europæiske kampe, så tror jeg, man skal forvente rigtig meget af ham. Men det er altså en spiller som Bakkens nye træner, Israel Martin. Han har taget med, at de kender hinanden fra deres fælles fortid, klubben Tenerife. Ja, så man, han ved, hvad kan. Han har taget med til Aarhus. Nu ser vi kampens første rebound, det man vi havde i billedet før. Michel Diouf tør godt love det, ikke er den sidste. Ja, hvor Thomas Lærke forsøger som er hans første 3-point-scoring. Og hvis man ikke har set Bakken ved at spille før i den her sæson, så skal man lægge mærke til en helt anden spillestil i forhold til den, man havde under finske Ville Tominen sidste år. Det er meget mere europæisk med at svinge bolden rundt, i stedet for måske at drible i forhold til screening og så videre i angrebet. Så det er meget mere, bolden bliver flyttet meget mere i hvert fald, og det kan man også se, at de 3-point-skud, de gerne vil være. Darko Jukic er de første Bakkenbergs point i denne sæson i Europa, hjemvendt efter 2 sæsoner i udlandet, først i Italien og senest altså en mesterskabssæson med Södertälje i Sverige. Og lidt af en overraskelse, han endte i Danmark igen. Og også 3 point til irerne, og så bringer sig foran de første gang i kampen. Det var den spillende træner, simpelthen Colin O'Reilly med nummer 12. Han altså både tager ansvar udenfor, men også på banen, kunne vi se. Darko Jukic. Prøv som atletisk. Ikke snodet sig ind med et par forspillere. Det er det, han kan, Darko Jukic. Man skal altså ikke tage fejl af de 2 meter. Han er meget, meget atletisk. Hibernia. Og bolden ude af banen, og så bolden den overgår til Bakkenbergs. Noget af det nye på Bakken, det er måske også, at det ikke er Chris Christoffersen, i hvert fald ikke i starten af sæsonen, der starter som den foretrukne center. Stedet Michel
Diouf. Ja, Kristoffersen, han er i... Ja, ser vi netop Michel Diouf. Ja, han er i starten af sæsonen valgt at arbejde på lidt anderledes footwork, nemlig på dansk gulvet, som sikkert mange af jer ved. Så han er, og så er han også rendt ind i noget sygdom, og så han er ikke helt været med i de store forberedelser, så det bliver spændende at se, hvor meget vi får at se til ham. Og igen, Colin O'Reilly med 3 point. Hans anden 3 point scoring på lige så mange forsøg. Ja, det bliver så altså spændende at se, om Chris Christoffersen, han kan danse sig igennem forsvaret senere i sæsonen. Ja, præcis. Colin O'Reilly. Vi sidder Martins Plivos. Ja, det er noget. Der er tempo, højt tempo på kampen her til start med holdene. Vi gerne afslutte hurtigt. Ved jeg ikke lige, hvad der blev. Dommeren lige ude og tal ved dommerbordet. Manden, der scorede før for Hibernia, det er den eneste udenlandske spiller, der er med til start i aften for Ierne, Martins Privors. Den bedste rebounder i den irske liga, altså ham, der må forvente sig at skulle kæmpe med Michel Diouf igennem hele opgøret. Og en lille sjov sidehistorie, det er, at det irske holds en af deres bedste spillere, Conor Grace, har faktisk spillet i den her halv før med det irske landshold, hvor de spillede mod Danmark i forhold til oprykning i A-gruppen. International A-gruppe, hvor de faktisk var ude i to rigtig spændende kampe, hvor jeg mener her i hallen, der var den propfyldt og gik i double overtime, og den ene kunne ødelage Peter Johansen, så vidt jeg husker, og Danmark faktisk ud med det bedste resultat og rykke op i A-gruppen, og ja, jeg tror, det er en af de vildeste kampe, jeg har set i hallen her, og jeg har alligevel set en del, altså det var helt fantastisk, så lad os håbe, at han stadig har lidt en dårlig følelse her i hallen, når han går hjem i dag. Conor Grace, det er altså nummer 14, så igen ham, der dækker Nikolaj Iversen op her. Og igen Nikolaj Iversen under kurven, godt dækket op. Men netop Conor Grace. Ja, jeg synes, man forser angrebet lidt. Iversen med blok. Så Carlos Bevilla, som vi nævnte før, en ny point guard for Bang Bears. Vi ser Michel Diouf, der poster op. Darko Jukic, fremragende detaljer. Hele feltet. Sander Klapsalver igennem hele vejen til Rigskovhallen. Så er en misforståelse. Og det er netop sådan noget her, vi kan håbe fra dansk side, at der kommer meget mere i dag. Netop fordi, at de måske ikke kender den lige så godt, som Bakken der spillerne gør. Det er også noget af en opgave at skulle spille med en midthold i weekenden, og så et helt nyt i midtugen. Ja, det må man sige. Men de følger meget godt med, Hibernia. Så videre. 6-6 står den altså. Carlos Bevilla. Rebound af Conor Grace. Så er det hurtigt gang. Men, skridt. Skridt den på Limon Colbert. Der var rygter tidligere dag om, at Michael Rigsgaard skulle være næsten udsolgt, men der er et lille stykke til, det bliver noget. Ja, der skulle være lidt over 40 billetter tilbage fra forsalget, men jeg kan se, en del af sæsonkortholderne er ikke mødt op i dag, så hvad end der ligger grund til det, så er det nok det, der gør det. Ser man lidt på de sidste to sæsoner, så forstår man det ikke. Darko Jukic, 3 point. Så det er lidt det, han tilbyder. Han kan både gå til kurven, og har så også et rigtig, rigtig godt skud. Ja, der var en grund til, at han blev kåret som den bedste danske spiller, sidst han spillede blandt her i hallen. Det var altså på 3 sæsoner siden, da han tørnede ud fra dem, der slog Bakken, vil jeg sige, DM-finalen i sidste sæson, Horsens IC. Eller faktisk ikke kun den bedste danske spiller, den bedste spiller i hele ligaen. Det er nemlig ligaens MVP. Sæsonen 12-13. Carlos Bevilla, 3 points forsøg, men rebound er Iman Kober. Ja, det virker som om holdene lige skal føle en anden på her til at starte med. Ja, han var godt nok fri. Og igen 3 point, Colin O'Reilly. Han er brandvarm. Ja, det kan man ikke være tilfreds med, han har ramt en af dem der.
faktisk hans tredje. Ja. Trepoints-scoring. Så er det endnu mere uforståeligt, hvorfor man ikke dækker ham op. God screening fra Missile Duf. Carlos Bivia. Viser den lige op. Bang Bersk er klar til udskiftning. Thomas Lærke, der går ud og bliver erstattet af Morten Salerts. Morten Salerts, der har spillet rigtig, rigtig gode kampe for Bang Bersk i europæisk sammenhæng. Ja, og var også brandvarm fra starten af sæsonen, hvor jeg mener, han ramte 7 ud af 8 træer i en kamp. Det er bestemt ikke dårligt. Og der kan man godt gå glad i seng. Limon Kobert smider hans første point på tavlen i aften. Bringer hans igen foran. 13-9. Der bliver ud til sand i egen hånd. Uden held. Skal man passe på med igen. Inden Conor Riley. Så er Erbol. Han snitter jo lige. Nettet. Lige en kobe. Den heller ikke nyder noget. Så prøver han igen. Conor Riley. Der er man heldig. Men de holder den inde i en Limon Kobert. Vi holder den igen. Nej. Leusen samler op. Men han får lov til at stå fri. Conor Riley, selvom han har... Må man sige, selvom det kommer lidt ud af noget rodet spiller osv., så må, hvis han har bolden ud med træerne, det må være første prioritet. Vi bliver Leusen over for Limon Kobert. Og det gør han med Leusen. Der viser han noget rutinen. Ja, godt blok af Carlos Bevilla. Det er godt forsvar. Heldig for Carlos Bevilla, så foregik det også en højde, hvor han kunne være med. Tæt blok. Carlos første timeout er Carlos Bevilla, altså den nye point guard hos Bakkenbergs. Meget, meget spændende bekendtskab. Kan han godt vise sig at blive for dansk basketball. 29 år er han. Ja, altså en af de første, som Bakkens nye træner, Israel Martin, han hentede til klubben. Tidligere spillet under den nye Bakkenbergs træner, dengang Israel Martin, han var assistent i Tenerife. Ja, i hans debut for Bakkenbergs i træningskampen mod Randers Kæmpe. Ja. Han var ikke med i de første kampe, på grund af, at han var småskadet, men i hans debutkamp der kom han ind, og så markerede han sig lige med at lave 11 point på 2,5 minutter. Var brandvarm og virkede som spiller, som når han bliver varm, så kan han lave rigtig mange point på meget kort tid. Og virker også som spiller, som meget gerne vil tage takstokken, og det er måske det, Bakken har manglet lidt i sidste sæson. Bestemt. Vi snakkede lidt om det før kampen her, at noget af det, jeg synes, Bakken de manglede sidste år, det var noget, der var tydeligt, det var savnet af Andreas Jacobsen. Og det føler jeg faktisk, de har fået en rigtig, rigtig god erstatning for her. En rigtig god leder, som kan virkelig finde ud af at få bolden de rigtige steder, end samtidig med, at han faktisk kan score rigtig godt selv også, og kan være en stor trussel. Så det hul, før ligesom blevet fyldt ud af det, vi har vist sig, betyder rigtig meget, det er jeg sikker på. Og med 29 år, så er det også en god rutineret forstærkning, der måske kan hjælpe Chris Christoffersen og Nikolaj Iversen lidt med at tage noget ansvar på holdet. Bestemt. Connor Grace forsøger så langt udefra, han er flad og rammer heller ikke noget. Det eneste, jeg mener, der har været lidt en udfordring for ham i starten, det er, at hans engelsk skulle vist ikke være specielt godt. Men jeg mener, han er sammen med hele familien, så han har supporten i orden. En ny Bakken spiller også ind her, Mikkel Plantin. Han var ikke sit første. Han taget lidt, i hvert fald for dansk basketball, så vedkommende utraditionelt skifte fra Svendborg til Bakken Bærs. Ja, var lige et smut i Slovenien, hvor han faktisk gjorde det helt udmærket. Og Sverige også i halvdelen af sidste sæson. Så skal vi se her, hvad sker der så. Darko Jukic udligner i Valby Rigskov-hallen. Conor Grace
Kigger han i hjørnet. Rebound til Darko Jukic. Ja, det er godt dømt. Nummer 6, Roy Downey. Der fik hans første fejl i opgøret. Mod Darko Jukic. Ja, han havde ikke noget at placere sig helt, ellers så var det faktisk godt ting. Men vi har snakket en del om her i starten af opgøret, Carlos Pivia går ud og får en pause ude på bænken i stedet. Der er den unge Sebastian Ogris, kun 19 år, men altså i gang med hans tredje sæson på Bakkenværs bedste mandskab. Ja, og har faktisk fået rigtig meget spilletid af Martin her i den første del af sæsonen, og har virkelig fået... Jeg er blevet givet noget tillid, så det er fedt at se, hvordan han tager imod det, specielt her i de store kampe. Ja, jeg er sikker på, at nok skal komme til at gøre det rigtig godt. Jeg er måske også en dem på den lange bane, der kan blive den permanente afløser for Andreas Jakobsen. Præcis, og man kan se, at han også får arbejdet lidt i styrkerummet, så det er rigtig godt. Nu skal han altså arbejde her på gulvet, Sebastian Ovis. Så får point på tavlen i den første kamp for Bakkenværs i FIBA Europe League. De to andre hold i puljen, det er Tajfun fra Slovenien og Nyburg fra Tjekkiet. Roy Downey sætter to point, en dyb toer fra ham. Tæt på et highlight. Ja. Og det giver så to point alligevel, Michel Diouf. Det var lige før, det hugs jeg, det så nemmere ud, end det dunk, når man er Ja, det var ærgerlig aflevering, ikke helt var der, at han skulle gribe den under kurven, fordi jeg er sikker på, at han havde meget mere lyst til at gribe den over. Men så sætter Martins Privors, den lettiske, sender altså to point på tavlen for Ierne. Ierne er gået i en zone nu, i forsvar. Darko Jukic. Godt spillet, Martin Privors. Det er skidt, man er egentlig hjemme fire mand, og så får man ikke at finde manden lige under kurven. Men så videre virker det til, at de har meget godt styr på, hvordan de skal spille ligerne, selvom de ikke har spillet så meget sammen. Ja, det virker som om, men... Men nu må vi søge. Og tæt på, han får den hentet, Michel Diouf. Nu går de stort, Parken Værs. Chris Kristoffersen ind i stedet for Darko Jukic. Ja, det bliver spændende at se, som sagt, hvor mange minutter han får, og hvor godt spillet han er efter. Ikke har været så meget med i preseason, og også været ramt af sygdom her på det seneste. Men han må tage den på rutinen. Det må han kunne. Han er 36 år, han blev ude efterhånden, den store Bornholmer. Ja, og sidste år udtalte, at han følte, han var i hans livs bedste form, rent basketballmæssigt, så... Så det er ikke sikkert, at det tynger ham så meget. Det er vel heller ikke for meget at kalde ham en Bakkenværs legende efterhånden. Han har været med til at vinde rigtig meget metal til Aarhus Klubben. Snubler. Med Downey. Han er med Kolbe. Det er dækket op af Chris Kristoffersen, der får hans første fejl. Det er ærgerligt, fordi han tvinger ham egentlig ud i et utroligt svært skud, som jeg ikke tror var gået i. Han blev bare lidt for ivrig og ville slå efter bolden, i stedet for at stå lige op og udnytte sin, hvor man formoder, næsten mere end 3 meter med armene i vejret. Får han lige en booster, Chris Kristoffersen, lige efter han er kommet ind. Og det er lige Bank Bærs og coach Martin, der har kaldt til timeout. Men der er altså sket rigtig meget hos Bakkenbergs sommeren over. Vi vil farvel til flere spillere og hentet nye ind. Hvis vi sådan skal sammenligne med holdet sidste år, hvordan synes du det ser ud i år for Bakkenbergs? Det ligner et hold, som ikke var helt tilfreds med det skete sidste år, og virkelig har strammet op flere steder. For det første virker det ikke som et hold, hvor man egentlig er med nogle spillere. I forhold til sidste år, man skiftede rigtig mange spillere ud. Importspillerne, og det virker som om, at man har måske en lidt mere
fri spillestil, hvor spillerne faktisk byder 100% ind. Det virker som om, der var en stor kemi på holdet sidste år. Det virker også som om, der er rigtig god kemi på det her hold i år. Så nogle af de unge spillere har steppet op, og man har hentet nogle rigtig gode spillere ind, som komplementerer hinanden på rigtig mange forskellige måder. Nogle, der har spillet ligaen før, og nogle, der ikke har. Men det kan stadig virke bare som et hold, som vi godt kan lide at spille sammen og kæmpe for hinanden. Og lidt atypisk i dansk basket, så er der altså kun én amerikaner på Bakken Værsholdet. Kim Thoman, tidligere Horsens-spiller, han er egentlig tiltænkt en rød som backup, må man formode. Det er lidt atypisk. Ja, og man kan sige, at Bakken var egentlig en af fortalerne for at udvide reglen til, at man må have tre amerikanere i ligaen nu, i stedet for de to, man har mødt før. Og så alligevel vælger man kun at gå ud og hente en. Men derfor skal man også sige, at de to andre spillere, der er blevet hentet ind, to andre spillere, der er hentet ind på udlandet, de har bestemt samme kaliber. Men de kommer altså begge to fra spansk basketball, Michel Giuff og Carlos Pevilla. Så altså heller bestemt ikke at forglemme Darko Jukic og Mehdi Plantin. Og det gør også bare, at man ved mere, hvad man får til nogle gange i forhold til, selvfølgelig afhængig af, hvor god scouting man har. Så er det lidt en lotto-coupon, de amerikanere, man henter, nogle gange, hvor det sker, der så går det godt. Både fordi, måske passer det spilmæssigt ikke ind. Sidste år, der kan man huske, man havde Robert, jeg kan ikke huske, hvad han til efternavn. Men en af de spillere, der udråbte, det egentlig en af de bedste spillere, man nogensinde havde hentet. Men han passede bare ikke ind på holdet. Han passede ikke i spilstil, så han passede hurtigt hjem igen. Det kan man sige, det er ærgerligt, men det gør også bare, at det er bare flere parametre, end bare det at kunne spille og have gode stats. Alt tæller ind, også kammeratskabet på holdet. Det er så vigtigt. Og kemien. Og der kan man sige, at de signings, de har hentet i år, Mikkel Plantin, Darko Jukic, kender sportsdirektøren Michael Pelos indgående. Og Michel Diouf og Carlos Pevilla kender den nye coach, Isaiah Martin. Så det har givet måske en vis tryghed op til sæsonen, og meget, måske også en bedre preseason. Meget, man vidste meget bedre, hvad man fik, og omvendt også, de vidste, hvad de kunne forvente. Ikke? Så på den måde var det egentlig godt afstemt før. Så må vi bare se, hvor langt de kan tage det. Og jeg synes, det bliver spændende at se den rotation, hvilken rotation, der bliver brugt af hvilke spillere, man vælger at give mange minutter. Fordi man har rigtig mange muligheder i så bredt et hold med så mange forskellige gode spillere, der er gode til mange forskellige ting. Altså man har jo Chris og Keane, der står til bare 300 kilo til sammen. hvis man spiller dem på samme tid, så kan det være, at man er lidt langsom. Men så er man jo ret store, og modstander måske kan skabe nogle problemer for dem på den måde. Og så kan man også gå småt med at have Darko som en stretch ball, som man kalder det. Og spille lidt hurtigere, så der er rigtig mange muligheder i det her hold. Og der er mange, der kan gøre det på dagen. Så det er vigtigt. De er mange blevet udråbt som, tør jeg næsten sige, på vanlig vis blevet udråbt som favoritter til at vinde guld i basketligaen i sæsonen. Det bliver altså også spændende at se den her i Europa, hvor der er nogle lidt andre modstandere, de skal op mod. Kvaliteten er noget højere. Chris Kristoffersen. Han hoppede næsten ikke, men er lige ved i blok. På Roy Downey. Ja, det er lige før han kunne grebe det med to hænder. Men ja, Bakken Bears, de har nogle spændende uger foran sig, hvor det blandt andet står på to eller tre europæiske kampe, og blandt en kamp i Jyske Bank-boksen i Herning mod Horsens. Så får de mulighed for at få hævn fra sidste års slutspil der. Hvis Kristoffersen poster op, bruger sine kræfter, og han lægger to point i kurven. Første to for hans vedkommende i aften. Så syger han, hvis heller ikke noget. Kunne være, han lige skulle komme så oven på alt danseriet. Ja, det kan være. Men han var træt af at skrive autografer. De har muligheder med at skifte mellem stort og småt. Det har vi altså allerede fået at se her i aften. Vi startede småt, men altså nu har både Michel Diouf og Chris Kristoffersen inde. Præcis. Godt dækket op af Thomas Lærke. Og de komplementerer hinanden rigtig godt, for Michel Diouf kan også godt tage midrange-skuddet, og han arbejder så ramt en træer i nogle kampe, mens Chris han kan stå derinde og tage de store slag. Martins Prigårds over for Chris Kristoffersen. Og se til en helt fri, og så misser han layuppet, Kyle Horsford. Så
Youth Post Up over for Conor Grace. God bevægelse, trækker en fejl. Det virker virkelig til at være en spændende spiller, Michel Diouf. Så ud til at have gode kvaliteter, både med ryggen til kuren og ansigtet mod os. Mikkel Planty. Tæt på, den går i. Tæt på, Michel Diouf, han får rebounden på den. Noget jeg overraskede over, da Michel Diouf han også kom i klubben, det var, at han var en del større, end jeg lige forestillede mig. Det er ikke nok med, at han er atletisk, han er faktisk også rimelig bred. Mikkel Planty forsøger så igen. Endnu en gang uheldig, ikke langt fra hjælper med ham. Godt gået til kur under forret. Ikke så straffekast ud af det. Roy Downey smider han altså lige Thomas Lærke. Thomas Lærke, han brokker så over, hvorfor Chris Kristoffersen ikke var der i hjælpe forsvaret til at stoppe ham. Det ender ikke på. Ændrer ikke på en flot detalje fra Roy Downey. Så er det ikke så straffekast. Det viser han heldigvis, tør man næsten sige, for dansk basket. Han er så foran med 5. Jeg skal Hibernia. Thomas Lærke. Godt fint, Chris Kristoffersen, det gør han. Stærk spil. 2 point, Chris Kristoffersen. Der var ikke nogen tvivl om, hvem den bold var til. Conor Grace. Og var han derude med fingerspidserne. Michel Diouf. Han får bolden i den anden ende. Oh, godt sat. God bevægelse, det er Diouf. Han Michel Diouf. Jeg synes egentlig, det er tæt på at være en usportslig fejl, den der. Det ser ikke ud som om, man spiller bolden. Det ville være fedt at få den i slow. En rigtig smart bevægelse. Han ved, at manden kommer. Lav skudfinden, når han flyver forbi ham. Og som atletisk er uden til at gøre det hurtigt. Han viser så sin straffekast. Uff. Godt forsvar. Det er så tunge bolden ud i hænderne på Martins Plivors. Og vi bliver på irske hænder. Carl Horsford. Han brændte altså et lag op lige for lidt siden og dribler ud over baglinjen nu. Han er meget, meget stille i Vejle-Rigskovhallen lige nu. Jeg tror, der er mange, der er lidt overrasket. Måske over, at de følger så godt med. Chris Kristoffersen, han vil gerne have bolden. Michel Diouf. Det er ikke et godt skud, det der, så... Ja, så... Godt lavet af Chris Kristoffersen! Og der viser han netop, hvorfor han vil have bolden. Det er de andre også skældt lidt ud på, i den måde af banen. Tak og lov, Thomas Lærke, han lægger den aflevering næste gang i hvert fald. Ja, det... Mikkel Fantin, tredje gang, var heller ikke lykkes gang for ham. Godt kæmpet af Michel Diouf. Tæt på den run fra Chris Kristoffersen, ja, han er også. Det er en stor mundfuld for irerne lige nu, Michel Diouf for Chris Kristoffersen. Fordi den ene kan nå loftet i halen stående, og den anden kan hoppe derop. Ja, de har ikke den samme højde trussel at true med irerne. Slet heller ikke at forsvare med først. De ligger kiloene bagved, Chris Kristoffersen og Michel Diouf. Chris Kristoffersen i straffelinjen. Runder det første. Har været hans svaghed i gennem karrieren. Hans præstationer for linjen. Skyder 50% i basketligaen denne sæson, men det er altså heller ikke på ret mange kampe. I snit, det følger han ikke. I dag er man godt kæmpet af Mikkel Plantin. De holder bolden på bakken hænder. Carl Spevia
3 point, Carlos Bevilla. Og stemningen tilbage i Vejby Risgårdhallen. Nu skal de have løje med ham, fordi nu er han blevet varm. Godt spillet. Ja, Colin O'Reilly. Det er utroligt, at der kan være så meget plads mellem to store folk inden under kurven. Der var ingen af dem, der havde øjne på ham. Igen er han utilfreds, Kristoffersen. Ja, er helt fri. En kæmpe mulighed derinde. 4 sekunder tilbage på skuddet. Ja. Irsk bold. Han får lidt ud fra bænken, Chris Christoffersen. Han nu bare skal til at komme videre. Det har man så lidt. De er helt frie positioner. Han er ikke mod at tage bolden. Og det så ud som om, der var lidt tumult i netop hans side, hvor han hurtigt kunne udnytte det. Tæt på, Michel Diouf kan lave et stil. Får han hænderne på, Carlos Bevilla. Det var andet blok fra ham. Andet blok fra ham, ja. Og så bliver den stjålet i den anden ende også. Og O'Reilly. 2 point har ham. Ja, det er ærgerlige point. Topscore i kampen nu. Colin O'Reilly, 11 point, står han noteret for. 3 point scoringer. Der er blandt Thomas Lærke. 3 point, ja. Thomas Lærke. Første point for ham. Både med Thomas Lærke og Kristoffersen på banen, som har 2 fejl. Så det er vigtigt, at de ikke samler deres tredje fejl op. De leverer sig godt bag 3 points linjen. Ja, det er som om de fleste IR'erne kan skyde. Mikkel Plantin. Så var de der. Pointene fra Mikkel Plantin. Han virkede også meget ivrig for at komme på tavlen. Ja, rigtig godt en mod en spiller. Thomas Lærke, fast break. Mikkel Plantin. Han gør det, han tager Thomas Lærke med igen. Og Michel Diouf tip dunker den i. Rigtig godt, han følger med op på banen der, Michel Diouf. Ja. Og det der er så vigtigt, man kan se, at han er en rigtig dygtig forsvarsspiller. Får deflektet mange bolde derinde, fordi han er så stor og har et stort vingefang. Og så i samme tid, så skal man virkelig holde øje med ham i angrebet, ellers så kan han score på rigtig mange forskellige steder. En spiller, der så sat point i, og ikke så forfærdelig langt til siden. Thomas Lærke, der står noteret for 3 point i aftens kamp. Han har tidligere i karrieren for Bakkenbergs leveret nogle af sine aller bedste præstationer i det der før hed Euro Challenge, og han virkelig, virkelig brændt varm. Men der er også nogle gange langt fra top til bund for Thomas Lærke. Ja, det må man sige, der er, og han har haft en sidste sæson, der var meget pladet af skader. Og det var rigtig ærgerligt, men vi har set ham gøre det. Altså, vi havde en masse tv-kampe også med hvor han bare går hen og kan spille der en mod en spil, som han gør så godt. Og kan pille modstanderen fuldstændig fra hinanden og virkelig steppe op, når det gælder. Men ja, så som du nævnte, Ville Tominen sagde, at han havde Euroleague-potentiale, når han spillede bedst på det tidspunkt. Men så bundniveauet skal bare hæves, og så må vi op udviklingen blive med at være der. Det synes jeg, den har vist i denne sæson, at han stadig er en af de store profiler. Men ja, det skal blive ved, og så skal han holde skadesfri. Skade har meget at sige, men han er en fantastisk spiller at følge, Thomas Lærke. Og han er i form. Og så har han jo også gået ind i pandekagebranchen samtidig. Ja. Han har en pandekagebod sat op i her i hallen. Så tjener han både penge på at spille basket og pandekage, mens der er kamp her i Vejle Risgårdhallen. Sådan er det, når ikke alle kan være fuldtidsprofessionelle, selvom jeg tror, at han tjener fint, så må man finde nogle sidegeschæfter. 24 år har han levet efterhånden, Thomas Lærke. Han er måske også lidt i den her overgangsfase mellem talent og en af de mere etablerede spillere. Ja, bestemt, men allerede en rigtig erfaren herre med sin landsholdstur, også ungdomslandsholdstur, og han er også han kom jo netop fra Spanien, hvor han har spillet en del. En spiller, der virkelig har været mange steder og meget international erfaring i den alder.
Michel Diouf brændte sig sit første straffekast. Lad os se, om de lige kan få skabt et lille hul ned til jerne her inden her vejen. Ja. 5 point bringer senegaleseren Bank Bærs foran med. De virker måske også lidt mere trætte i jerne, jo længere vi kommer ind i indkortere. Jeg synes også, at Bakken de roterer bredere end jerne gør. Ærgerlig Iversen, han svinger igennem der. De havde egentlig holdt dem væk fra kurven. Nikolaj Iversen også. En spiller, der ser lidt færre minutter på banen, end han har gjort tidligere i hans karriere i Bakkenværs. Han snitter 18 minutter, det er egentlig meget fint, men i hvert fald det laveste i karrieren i den danske basketliga for Nikolaj Iversen. Ja, man har 4 rigtig dygtige store spillere, så de må deles lidt om det. Og måske også egentlig meget godt for Nikolaj Iversen. Det er sådan noget, der kan være med til at forlænge karrieren i sidste ende, at der ikke bliver kørt så meget rådrift på ham. Ja, bestemt. Nu så man, der også sker lidt med, at de skal stoppe den i sidste sæson på samme måde. Så ser vi altså det her nye pakken med at svinge bolden rigtig meget rundt. Og Thomas skridt, Lærke. Ja. Så er altså skridt for meget, mens han kæmper sig vej mellem vinder og fjender. Thomas Lærke her. Oh, der var fod på. En lav backcourt. Ja, der. Jeg synes egentlig, det var rent nok dømt. Fejl for... Darko Jukic. Den synes jeg var tynd. Ja, der var måske en af de ting igen, netop ved, at de ikke har spillet så meget sammen. Det var egentlig godt nok cut. Afleveringen lå bare ikke lige helt, hvor den skulle. Carl Hosford har ikke haft sin bedste aften indtil videre. Nu smidt nogle bolde væk. Der er Jukic ind. Ja, der går han ind under. Det kan være farligt sådan noget. Specielt, når man kommer så højt op. Men også noget af det Bakken, de har fået i ham. En spiller, der altså virkelig kan få folk op i stolen i Valbyriskovhallen. Bestemt. Så ser vi den her. Der kan vi se, altså her, han prøver at løbe meget tidligt. Han er tæt på, men alligevel langt fra. Den kan kaldes begge veje, men jeg tror, at den irske spiller bliver overrasket over, at han lige pludselig har en på nakken. Kevin Lacy. Ja. Vi prøver den tæt på, han får den op, Karls Bilia. Det er også alle sammen nogle dygtige forsvarsspillere, som er på banen på Bakken Bærs lige nu. De har svært ved at få sat scoringerne på tavlen. Sidst i anden korter, Jenne Lucien Colbert til Privors. Få stoppet over for Nikolaj Iversen. Dårlig afværing. Så kommer han til tilbage og gør det godt igen, Privors. O'Reilly. Kobot. Og til sidst i favnen på Chris Christoffersen. Ja, der har været ingen hånd, der rigtig kunne ramme her på her de seneste minutter. Nu er vi udsendt til Chris Christoffersen. Og Darko Jukic spiller op. Der er 3 mand på Chris Christoffersen.
Og Privos smider en albu direkte i hovedet på Nikolaj Iversen. Det er altså den husbordste fejl. Ja, 7 point foran nu. 2 point her på straffelinjen, hvis, hvis Nikolaj rammer begge, og så har man bolden igen, så kan man godt lige få lavet lidt afstand. Ja, det er sådan en gave at få. Så tæt på halvlejen. Og det er en dumme ting at gøre. Selvfølgelig skal man beskytte bolden, men det skal nok ikke gå direkte efter hovedet. Nå, men altså det første, Nikolaj Iversen. Og det andet. Så får de bolden igen. Bakkenberg, som selvfølgelig er den usportslige fejl. Sebastian Oris trak stokken. Og bjørnene. Netop her, Sebastian Oris. Den er fri, Thomas Lærke. Godt hentet af Darko Jukic. Der var næsten tre bakkespillere, der slås om den enkelte flyvarm. 5 sekunder på skud, og Sebastian Oris, hvilken detalje. Han leger med de her skud. Det er ikke meget spilletid, han har fået ellers i opgøret, men han viser, at han er varm alligevel. Ej, kanon drive og godt forsvar her. Det var virkelig en god detalje. Både med afleveringsfinden, men også den måde, han lægger bolden i med kontakt. Det var rigtig flot. Nej, det hele taget rigtig, rigtig spændende. Ej, prøv igen med at løbe ud. Ja, den gang er det alle. Tredje gang, det er ikke rigtig at lykkes. Måske skulle de prøve fra den anden side. Man må også sige, at det er bestemt godkendt for Bakken Bærs kun at have lukket 29 point ind ved halvleje, hvis det holder. Her ser vi Sebastian Oris. Her ser vi den. Ja. Fængelig aflevering til Jukic. Man kan egentlig sagtens argumentere for, at han også bliver fejlet samtidig. Vi kan godt have fået et ekstra, men her Sebastian Oris. Thomas Lærke, tæt på. Wow, en stort højdepunkt. Jeg har lige Jukic, 3 sekunder tilbage. Men han ikke helt så flas med et af Jukic. Kunne være rigtig, rigtig godt med momentum for Bakkenbergs med de 3 ekstra point. Men det bliver det ikke til, men alligevel momentum, må man sige, med i omklædningsrummet hos Bjørne Forhus. Ja, vi må håbe, at de prøver i hvert fald at underholde publikum. Det er ikke lykkedes helt desværre endnu at få dunket bolden på de plays, de har sat op. Men jeg ser på, at der skal komme i anden halvleg. Og med de ord, der tager vi altså lige en kort pause her i Vejlby Rigskovhallen, når vi vender stærkt tilbage, når anden halvleg er opgøret mellem ISK Hibernian og Bakkenbergs. Den bliver sat i gang.
Velkommen tilbage til Valby Rigsgaard-hallen i Aarhus, hvor det for tredje sæson i træk står på europæisk basketball for Bakken Bears. De er kommet godt fra land i den første kamp mod IRSK Hibernian, hvor de fører 40-29 ved pausen. Altså, så småt ved at være klar til at få sat tredje kvarter i gang. Bakken Bears-mandskab, der især i de sidste 5 minutter løb fra de irske modstandere, hvor de slet ikke lukkede point inden bakken. Og lidt stats fra for første halvleg, der er der flere ting, der springer lidt i øjnene, især point i painten, som man kalder den inde på husen. Altså 26 point har Bakken fået derinde, mens Hibernian de kun har fået 12. Ja, jeg synes egentlig også, de point, der blev scoret flest ind i feltet af ierne, det var faktisk deres små spillere, som var uopdækket i mærkelige situationer. Det starter også godt for Bakken med os, Carlsen Bia. Og så også den stat, at Bakken kun har tilladt et second chance point, som man siger. Altså point, hvor Ian for eksempel har fået en angas rebound eller et, noget i den stil. Så det lover godt i hvert fald. Fem sekunder tilbage på skuduret. Og blok fra Michel Diouf. Ja, der var noget af en mur der, både Darko og Michel Diouf. Det er ikke det nemmeste hold at løbe mod kur mod Bakken Bears. Trækker Nicolai Iversen en fejl. Connor Grace. Ja, de kender jo også hinanden fra sidste gang han var i halv. Ja, landskampen. Danmark i Irland. Connor Grace' tredje fejl. Det kan han også til at tage slip på. To mand på Darko Jukic. Ja. Det er gået en fejl. Hvis de bliver ved sådan der, så ryger de hurtigt i holdfejl. Godt tyde på, at den spillende træner, som selv laver fejlen her faktisk, Colin Riley, han har været nede og efterlyst lidt mere aggressivitet. Ja. Det er altså et sindssygt på det her niveau, at der er spillende træner med. Ja, det er endnu et usædvanligt twist ved det her hold. Til nye serier, så kan jeg lige informere om, at Hibernian altså ikke er et irsk klubhold, men en samling af de bedste spillere fra den irske liga, tiltaget, der er blevet lavet af de irske basketballforbund. Så er 10 spillere, Carlos Bevilla, fortsætter en 5. point i anden halvleg. Og igen, man skal ikke lade ham være åben, fordi han kan virkelig... Ja da, godt forsvar. Så er afsted. Han har altså virkelig fundet en defensiv formel. Bjørnene fra Aarhus. Du går tyde på, det er en lang anden halvleg, der venter ierne. Tak, Jukic. Carl Spivir kalder på den helt fri. Finder Thomas Lærke. De får ellers spillet frem til et rigtig godt skud her. Ja, professionel fejl der. Tak, Jukic. Nummer 4, Adrian O'Sullivan. Første gang han er på banen for Hibernia. Han kan få dem lidt tilbage på scoringstavlen. De har altså ikke scoret siden. Der var 5 minutter tilbage af anden quarter. Hibernia, det gør de heller ikke i det her angreb. Thomas Lærke stjæler bolden og går til kurven. Der var ikke nogen tvivl om, at han ikke skulle have chance for at score. Og den gik han så sandelig efter den nye spiller, jeg omtalte for Adrian O'Sullivan. Og det var så tredje holdfejl efter 1 minut og 40 sekunder. Men de er ikke på vej til at gøre det nemmere for sig selv, hvis de fortsætter i den stil. Nej, for så kan man sige, så er gameplanen meget enkelt, og det er bare at være aggressiv mod kurven, fordi så kan man trække en masse fejl og komme på linjen og score nemme point. Det er noget af det, de ikke selv har været ret gode til i ierne. Været 3 gange ved straffelinjen i første halvleg. Endnu blok, Darko Jukic. Det er ikke sjovt for de små i'er lige i øjeblikket i Valby Rigsgaard. Coast to coast, Darko Jukic. Ja, det så bare ud som om man hang deroppe i forsvaret bare lidt tid og bare ventede på, at bolden skulle komme op. Ja, de bakken spiller super aggressivt forsvar lige nu. Darko Jukic, forlæggende op til Michel Diouf. Husk vores, det fejler. Vores fejl for spillende træner. Colin O'Reilly. Ja, det er op. Hvis træneren han er frustreret og laver så dumme ting som det der, så er det svært, fordi
han skulle om nogen gå forrest og være fornuftig. Ja, det der, man kan sige, det bestemt ikke er en fordel at være spillende træner. Når det går godt, men det skal ikke, så... Man kan sige, pulsen... Ikke for at sige, at træner ikke er nogen høj puls. Det tror jeg, vi har set her i Valbrisgaard, måske før. Så når man er på banen, så er intensiteten lidt noget andet, og frustrationen kan måske også ud, hvis man er en, der har noget temperament. Så. Men det er klart, som de snakker om, de har ikke scoret nu i anden halvleg. De scoret heller ikke i sidste halvleg, så det er frustrerende for dem, fordi de har ikke nøglen lige nu, og Marken Bærs er begyndt at spille meget mere aggressiv forsvar, og meget tættere på deres mand, de nejer alle afleveringer, og det gør altså, at de får de her muligheder. Vi har så gået fra 29-29 Hibernia til 47-29. Det må være noget, der rammer det mentale niveau på holdet. Vi skal altså virkelig grave dybt for at måske komme tilbage i kampen, og måske så meget sagt. Det kan vi måske godt spille lige kigge efter, men i hvert fald få lidt ære med herfra, for de skal ud på turné og få mere europæisk modstand også kommer på besøg i Irland. Så er det vigtige altså bare, at Bakken Bærs, de må ikke løbe foden på speederen nu. For hvis man kommer for stort foran, så i nogle tilfælde, så kan man sige, så luller man selv lidt i søvn, men det må bare ikke ske, fordi på det her niveau, der kan det gå meget hurtigt. Der er Ljubic øger bakkenføringen med to. Vi holder altså bolden over sjælerne. Og man kan se, at Darko Ljubic og Conor Grace, de går og snakker lidt til hinanden derinde. Det gør de vist alle sammen, faktisk. Hans bevirer ind til Darko Ljubic! Jublen bryder løs i Valbyrigsgaard-hallen. Fantastisk spil fra Bakkenbergs, der bliver afsluttet af Darko Ljubic. Der var det. Det er ikke første gang, de har lavet det play der, men den her gang, der virkede det. Der viser han altså, hvorfor Michael Bilosa og resten af Bakkenbergs organisation, de har været så glade. For at de har kunne lukke ham til klubben. Ja, så har man bare en point guard, som kan levere afleveringer af den kaliber der med én hånd også. Det er imponerende, og det er sådan noget, vi godt kan lide at se. Ja, virkelig en spiller, der er Ljubic. Sammen med flere andre faktisk fra Bakkenbergs, der kan trække nogle mennesker i halen. Men det var måske også en fornuftig måde at stoppe trash-talken på fra ierne. Det er bare at vise det på banen. In your face. Ja, præcis. Skuddet, det kører ikke. Det er bare en risiko at holde den i øjeblikket. Carlos Bevilla. Ja, det er skubbet ud af positionen derinde. Her har vi altså lige Carlos Bevilla til Darko Ljubic. Og værsgo. Det virker altså lidt som om, at Bakken lige har skiftet gear her i anden halvleg, og er klar til at køre dem helt over. Ja, Thomas Lærke uden for billedet går ud og bliver erstattet af Mikkel Plantin. Med det jubel over højdepunkter her i Valbyrigsgaard, så glemmer vi helt, at Ierne lige har fået stoppet deres long run uden, uden point. Så en Bakkenbergsføring på 20 point. Kan godt ende med at blive noget af en losing, Ierne kommer hjem med. Det er også rigtig, rigtig godt for Bakkenbergs, de får noget momentum med ude i Europa. De skal... ja, det var som om, når Bakkenbergs, de... kan man sige, trådte skridt op og var endnu mere aggressiv, så er det som om Ierne hurtigt blev trætte. Og det er også det kan man sige, det man vant til i Bakken, at have en bred rotation. Og det er bare det gør. Og det kan godt være, at det kun bliver værre, eller bliver draget til større fordel i slutningen af kampen. Ud på fra Michel Diouf. Ja, det var ellers tæt på. De er også gode til at bringe sig selv i overtal i det defensive spil. Parken være så for isoleret, de irske spillere.
Ja, når man både har Michel Diouf og Neville Leusen på banen, så er man egentlig, selvom det er store spillere, så er de egentlig ret hurtige på hænder og fødder. Igen Darko Jukic. Bang, siger det. Darko Jukic, han fortsætter med at give tilskuerne i Valby-Risgaard-hallen noget for pengene. Fantastisk forsvarsspiller, han er så også. Han er vildt for virkelig stjålet nogle bolde i dag. Altså, igen gør de det svært for sig selv i Bønia. Valentin prøver at finde Michel Diouf. Han kan grace for. Lad os lige få den på. Ja, det ligner ikke det store hold med overskud i hjerne lige nu. Her har vi replayet. Og Darko Jukic stiller sig selv bolden. Og går det kun en vej, og det er mod kurven. Det er virkelig godt for dansk basket, at han er kommet tilbage. Hans bror Darko Jukic. Han har jo også basketball i Sverige. Ja, han kan komme endnu højere op. Det er altså virkelig to brødre, der kan finde ud af at spille basketball. To Jukic-brødre. Ja, en nære ball her. Det... Oh, der var kort en lidt det synes man var skridt, men det tager vi gerne med. Ja. Så alle de point, vi kan få under de danske hold, de er ude i Europa. Jeg ved ikke lige på grænsen til at lyde afgan, men det ser jo næsten fornemt ud lige nu. Altså det, den måde, de piller bolden fra ierne, det er jo ikke engang på aflevering til siden. Det er ikke inside, det er faktisk direkte mand-mand-spillet, hvor de hele tiden får prikket til bolden. Og på deres pick and roll, der hedger de højt, og så netop får nærmest trappet den mand inden, og så tvinger ham til at tage en dårlig beslutning. Så rigtig godt forsvar, altså det er kæmpe fortjeneste til bakken for det. Så synes jeg også, det er tydeligt at se, at Ierne lige sådan omkring halvvejs ind i anden kvarter begyndte at løbe lidt tør for kræfter. Det gav så også til udtryk på scoringstavlen. Ja, det er meget tydeligt. Ja, det er meget tydeligt. Det er meget tydeligt. Men der er måske også forskel på at være fuldtidsprof i Danmark og så spille i den irske liga. Den træningsniveauet og så at sætte op i bakken også bare rigtig, rigtig godt også bare i forhold til de danske standarder. Jeg tror, vi har et teknisk problem over ved dommerbordet lige nu. Men selvom det ser nemt ud. Jeg ved ikke helt, hvad den største danske klubsejr i Europa den har været, men det kunne måske være en Bakken Bærs, de er på udkig efter i aften. Ja, altså, som det ser ud nu, så lå det kun godt, men det er heller ikke helt styr på, fordi det er ikke sådan noget, man forventer. Sådan noget, altså, det er jo noget, man bare har lov til at drømme om. Spændende skal det altså lige at se, hvordan Bakken de klarer sig i den her turnering. For to år siden i Ville Tumlands første sæson, så Bakken Værs, der stedet jo at komme videre fra det første gruppespil, og gik videre til det andet. Altså noget af en præstation. Ja, så stor en præstation, at man ikke havde budgetteret med det, så der var lige pludselig nogle flere penge, der skulle hentes. Man ikke, Michael Pelosa og Kumpe, de gladeligt gik ud og skabte de penge sammen. Man kan sige, ikke rigtig fået gang i den i aften på den offensive del. Prøver igen Mikkel Plantin. Ja, de prøver virkelig at fodre ham. Det er en vigtig spiller for Bjørn at få i gang. Der er selvfølgelig lang tid til det hele skal afgøres, men Mikkel Plantin i topform, han er altså virkelig, virkelig god spiller. Her har vi ham i billedet. Altså en kæmpe profil på det Svendborg Rabbits hold, der for tre år siden bragte finalesagen ud i 7 mod Bakken Bærs, hvor ham og Adama Darbo, det var de helt store profiler hos kaninerne fra Sydfyn. Der ser vi lige Kevin Sullivan i billedet for at komme på banen. Det er første gang, han skal ind og have europæiske minutter. Ja, det var ærgerligt, at lige var nogle tekniske problemer. Det var som om intensiteten ellers var ved at være der, men så faldt den lige igen. Så er det til Iversen. Nu er han ikke helt med på. Rutineret forward.
til at få en god detalje fra Justen. Så går det hurtigt den anden vej, Hibernia. Missile Duf. Værsgo, Missile Duf. De tester altså virkelig ringen i den ene af Valbritske holden i øjeblikket, Bakkenbergs. Ja, når han svinger rundt, så er der meget kraft bag. 15 point, står han noteret for, Missile Duf kunne overgået af Darko Jukic, der er på 19. Den lige der. Nu bliver jeg ud af siden. Altså kun 2 point, fordi jeg skal holde den tredje kort og indtil videre. Så er det til Iversen. 3 ja, point, Nikolaj Iversen. Du er så føring over, ja, dobbelt så stor, præcis. Så får han 31 point, Bakkenbergs. Jeg kan måske sige med den her satsning, fordi jeg skal forberede med at udvikle nogle spillere, at det er måske godt, de får minutter. Iruva, ser vi lige her, Michel Diouf, der spinder rundt. Det hjælper i hvert fald ikke med at udvikle deres selvtillid lige nu. Jamen det er det, jeg mener med, at det kan være farligt også at bryde så store øretæver her. Præcis, men igen, det er jo topspillere fra ligaen, så når de kommer hjem igen, så skal... Og de lærer sikkert også rigtig meget af det her, og træder erfaring til sig, så jeg tror bestemt ikke, man skal dømme dem ude endnu. Jeg tror, de lige fordoblede deres point totalt i tredje kvarter. Nå, Keelan Cairns. Og du havde jo faktisk Bakken som storfavorit indtil den her kamp. Ja, jeg havde det lidt på fornemmelsen. Ja, det. Jamen, det må du gerne få kredit for, fordi det, jeg havde ikke set... jeg havde set en meget tættere kamp, det her i hvert fald. Nej, jeg ved heller ikke, om det havde været så suveræn her, hvis jeg skulle spille. På banen er altså også nu kommet Keane Thoman, nummer 15, ender dæk her, får et blok. Arme flytter man altså ikke rundt med, heller ikke selv med en stærk skulder. Det er sådan en god, stor og tung backup, de har inside Bakken, efter de har hentet ham til klubben. Var altså 2 sæsoner i Horsens. Stor succes. I sin første sæson havde han Keane Thoman sammen med Scarlett Bowling, hvor den anden sæson ikke rigtig kunne leve op til det niveau. Så røg han altså videre. Han blev i Danmark og i første division til BMI Bloodhounds forstadsklub i Aarhus. Han blev altså samlet op af Bakkenbergs forud for den her sæson. Så den eneste amerikaner på Bakkens roster i det i år. Altså lidt atypisk, som vi snakkede om tidligere. En kæmpe gevinst at få sådan en erfaren spiller som Keane, og så stor en spiller som Keane. Jeg kan jo se, at han allerede har haft 2 eller 3 blocks i den tid, han har været på banen. Og han fylder godt derinde. Og så har i forhold til for eksempel Kristoffersen, så Keane kan sagtens skyde det midrange skud, det gør han faktisk rigtig godt. Så han kan trække de store spillere lidt længere ud af feltet, så der bliver plads. Der er vi tilbage til det, vi snakkede om i første halvleg med de mange muligheder hos Bakkenbergs i år. Hvor den spillende træner Colin O'Reilly sætter på lige fra straffelinjen. Og det gør jo også, hvis det er, at hvis man bliver ramt af fejlproblemer, så bliver man ikke ramt lige så hårdt på de store spillere. Keane Thoman er også en spiller, der er vant til at stå på de store scene og være med i slutspillet, når det hele skal afgøres. Dejlig aflevering fra Lattin Bakke til Sebastian Oris. Lattin Bakke er endnu en af de unge spillere. Der får vi lige 3 point fra Hibernia, Lehman Colbert. Kom ud af ingenting. Ja, jeg mener heller ikke, at han havde skudt før, selvom muligheden havde været der. Nej. Morten Salerts prøver sig også med 3 point. Udenhæld. I sidste års Eurochallenge, der var han faktisk på et tidspunkt den bedste 3-point-spil i turneringen. Ja, det var han. Og nu har de fået skudt til varme. Ja, det er det der med ikke at blive lullet i søvn. Nu skal man lige passe lidt på her. Aladdin Bardakæt er klar til at indvarme bolden. Endnu en af de unge spillere, de er så gode til at opfostre. Bakkenbergs. Han er gået lidt ned i spilletid, Aladdin Bardakæt. Han udviklede sig godt under Ville Turmanen, så anden sæson fik lidt flere minutter.
Ja, både ham og Sebastian, de var ankelskadet meget tiden sidste år. Oh, den holder han godt inden, Colin O'Reilly. Der er nogle dansere, der er ved at blive bange for, at de skulle have en stor spiller i hovedet. Ja, den var der kæmpe toppen. Ovis. Han får en chance igen, Sebastian Ovis. Ud til Morten Salerts. Så det er Lani Barakæs tur. Det er klart held. Tidligere bakken i. Godt besparende spillere, men det hold, der er på banen nu. Det kan også være, at Mikkel Plantin. Og det er også det, han viste i første halvleg. Det gør han rigtig godt. Han har det der jumpshot, hvor han lige laver en crosshook modstander, så går op i skuddet. Men jo, det kan også være, at vi får en europæisk debut til Sylvester Berg, hvis det fortsætter sådan her. Så meget, meget. Unge Sylvester Berg, 17 år er han blot, og hans første sæson som førsteholdsspiller i Bakken Værs. Har vi ham her i midten, i den mørke trøje, Sylvester Berg. Han har fået spilletid to gange i ligaen i de to store sejre over Randers Cambria og Sisu i den sæson. Ja, det virker lidt som om han faktisk allerede har rykket et par pladser op i rotationen, siden han kom på holdet. Og for folk, der ikke kender så meget til Sylvester Berg, Niklas, hvad er det for en type? Jamen, han er faktisk utrolig atletisk spiller. Han kan også virkelig smide bolden i kurven. Han kan faktisk spille mange positioner, fordi han er en rimelig stor. Men jeg synes, det fedeste ved ham som ung spiller er, at han er ligeglad, hvem han står overfor. Fuldstændig ligeglad, hvem han står overfor. Han går 100%, giver sig 100% og er ikke bange for at spille hårdt af den grund. Godt fuldt op af Lani Barakæ. Kan man sige, han er et produkt af samarbejdet i Aarhus EBA i Akademiet. Hvor blandt også Sebastian Ovis og Aladdin er fra. Ti sekunder tilbage på skud ud, og gør han meget godt. Den store Mette Martins Provitors. Mikkel Plantin. Så er han blevet varm. Så er der gang i skudarmen. Det er vigtigt for ham at komme i gang her. Det var altså det sidste, der skete. En tredje kvarter her i Valby-Rigskovhallen. Frank Bærer sig altså i en meget, meget sikker stil på vej mod de første point i det års FIBA Euro Cup for 73-45. Hvis jeg sagde til dig, at slutningen af tredje kvarter, der ville modstanderen kun have scoret 45 point, ville du så købe den? Nej, det er godt nok spredt, han tager Bakken Bærer sig, men den her stil, må ikke også Bakken Bærer selv er lidt overrasket. Det var jo meget, meget svært for dem at finde ud af, hvad det var, der ventede dem med sådan et samlet hold her fra Irland. Ja, de har siddet og kigget på individuelle højdepunkter for det meste ud fra spillerne, fordi der netop ikke var noget hen på dem. De har spillet et par træningskampe sammen, men det er bare ikke alle spillerne, der er til stede der, så det har været virkelig svært. Men det er måske også det, der gør, at man virkelig går aggressivt til dem i anden leg, fordi man finder ud af, at de er faktisk til at lege med dem her, vi kan sagtens spille med dem. Så lad os udnytte det. Lad os give dem 100% gas, fordi vi har rotationen til at gøre det. Og det viser sig også, at det virkede 100%. Så giver det også Bakken Værs mulighed for at finde nogle svar. Vi må ikke forvente sig, at det bliver lige så suverænt stil, når de skal til Irland og spille, og få nogle svar på, hvad der især virker godt mod Hibernia. Ja, præcis. Så er det altså lige en gavet bakkencenter, der giver rulle til en ny bakkencenter. Chris Christoffersen og Michel Diouf. Der er tid til hygge på bænken i øjeblikket. Nu har han så igen den lettiske center, og det gør han godt igen med den dybe toer. Provisors. Så den bedste rebounder i
den irske liga, men han har fået ben til jorden inden under kurven i den her kamp. Mikkel Plantin forsøger sig igen, og det gør han, Mikkel Plantin. Vigtigt for Bakkenbergs at få ham skudt varme i kampen i aften. Kampen, eller undskyld lige, Bakkenbergs gruppe, der mødes de to andre hold også i aften. Det er Typhoon mod Nymburk. Typhoon fra Slovenien og Nymburk fra Tjekkiet. Her er det slovenerne Typhoon, der er foran 32-29 med et minut tilbage af anden quarter. Der er altså lidt mere spænding i gruppens andet opgør. Går han til kurven, Plovisos kom godt i gang her. Sidste kampen. Det er spændende at se, hvad det er for nogle opgaver, der venter Bakkenbergs med de to andre modstandere, altså slovenske og tjekkiske modstandere, de kan vende sig. Han blev både holdt i armen og rendt ind i en anden spiller samtidig. Aladdin. Det var rigtig godt, at Bakkenberg godt havde forsøgt på, og det var også lykkedes, hvis det var, han ikke var blevet fejlet. Det er hård kost at spille mod Elias Kold, der er stor bagud, og Aladdin bare kan altså sande på den hårde måde. Chris Christoffersen er klar til at komme på vand. Her ser vi lige replayen. Ja. Ja, det var der kan. For han kærligheden at føle på irsk manér. Det er også super fedt for de her unge drenge, at de kan komme ind og få noget europæisk erfaring i sådan en kamp her. Fra Sebastian Oris. Jeg har snakket i sidste sæson med den tekniske coach fra Bankværs, Jakob Frejl. Han roste Aladdin Bardakæ rigtig meget for hans mentale indgang til at spille basket. Så han på mange måder minder om Morten Salers, der også bare bliver ved med at fighte lige meget. Hvordan de kommer i gang i en kamp, så kæmper han sig ind. Så er vi også her, han holder sig i gang med Bardakæ. Og jeg snakkede også en del med Alain, og han var virkelig nedslået over at være så uheldig med skader i sidste sæson. Fordi han ville egentlig gerne have, at det skulle have været hans gennembrudssæson. Ui. Fejl på Morten Salerts. Godt spillet rundt her. Det var altså både Sebastian Aarhus og Aladdin Bardakæ. Måske fik bremset deres gennembrud for Bakkenbergs sidste sæson. Der har altså lagt i kakkeloven til. Måske kan jeg gå hen og blive den her. Ja, nu når man snakker om Chris Christoffersen også, hans størrelse, han ikke rigtig så tit møder en på sin egen størrelse, så mener jeg faktisk, at det slovenske hold Typhoon har en spiller på 2,18 meter, også, som er præcis lige tøj som Chris Christoffersen, så det er jo en matchup, man kan se frem mod. Det er sjældent, han i hvert fald i den sammenhæng bliver mødt af nogen, der kan alle sammen på højden. Og alligevel så husker man de drablige dueller i post mellem ham og Ivan Høger. Ja, der ligner han en lille skoledreng, Chris Christoffersen. Ja, det skal ikke spillemæssigt, men i hvert fald højdemæssigt. Kova poster op mod Chris Christoffersen, ja. Så der er 2 point i. Altså, om tempoet i kampen lige er gået lidt ned. Det var måske også til Iernes fordel. Ja, det gør nok ikke den med. Sebastian Oris, Lærke, Plantin spiller godt rundt. Godt rundt. Morten Salers! Og det er jo netop den europæiske, lidt anderledes spillestil, jeg snakkede om i forhold til, da man havde Ville Tominen som træner. Med at man flytter bolden meget mere, i stedet for at drible bolden rundt igennem screeninger. Det er altså fantastisk at se på, når det lykkes at blive synes til salen lige før. Så han har ikke meget at gøre for Kobe. Ja, det var vist på tiden den fejl, den blev kaldt. Det var også det samme i sidste angreb. Dark Jukic, Nikolaj Iversen. Kunne godt lide nogen, der måske har fået fri for i aften. Især også Carlos Pavia, et stykke tid siden vi har set ham på herinde. Hvis han stadig har lidt småskvandet, så er det også en god idé at spare ham. Ja.
Men lige meget hvor meget det larmer i Valby-Rigskov-hallen sådan aften som i aften, så er det altså lidt stille, når Ville Thumann, han ikke står på, på sidelinjen derovre. Det er en helt anden coaching-stil. Ja. Frank Værs har fået ind med Israel Martin. I hvert fald verbalt. Det kan man sige, men jeg har set et klip, da Bakken Værs, de fik signet ham, hvor han blandt andet kastede rundt med en stol eller to i hans foranværende klub, så man skal ikke lade sig narre helt. Det kan være, der er lagt op til. Altså nu kan man sige, nu har de vundet de første 5 ud af 5 i basketligaen, og nu vinder de også den her, så lad os prøve at snakke om det igen, når han har fået lidt modgang. Det kan være, der skal høre fra dem. Det kan være, der skal høre varen på, når få tilskuerne til at være i bænken, når han møder Arnel Dedis eller Bogdan Karadžić, ja. Så kan bølgerne rigtig godt gå højt. Det kan sagtens ske. Men ja, så når Ville Thumann han holdt timeout nede på banen, så kunne man sidde op på bærest række og høre tydeligt, hvad gameplanen var, så. Gruppens anden kamp, det er altså gruppe F, som Frank Værs, de spiller i FIBA Europe Cup i år. Der er der nu. Der er de nu gået til halvleg, Typhoon og Nymburk, og det er med uafgjort 32-32 i Slovenien. Der bliver stadig tegnet og fortalt ved Israel Martin. Jeg tror, du får et godt odds på at spille på den her sejr. Ja, det er. Måske heller ikke mange penge, man vil spille for den. Nej. 30 point. Vi er så bagud med nu Hibernia. Det ligner heller ikke nogen, der går og glæder sig til resten af kampen. Helt meget ned i jorden. Kinesiske spillere, og det er der ikke noget til. Altså en gevaldig losing. Vi får med til MK for den. Ja, nu går man i en lille line-up fra bakken. Hvor man spiller med 4 små spillere, og så kan Christoffersen derinde. Thomas Lærke scorer på sin første strafkast. Viser det andet. Kasper Vira med hjælp fra Christoffersen samler op. Endnu en gang altså lidt problemer med dommerbordet her i Valby-Rigskov-hallen. Det virker ikke. Ja, der har ikke været det der flow fra dommernes side, og dommerbordet hvad end det skyldes. Det er lidt ærgerligt for kampen. Ja, det giver lidt sådan nogle uforvindelige. Stop det hele. Må ikke også irerne, de heller bare vil have det hurtigt overstået? Jo, det kunne man forestille sig. Hans Pivia trækker en fejl. Sæt, hvor han også kunne lægge den i. Ja, der kunne Yuki tage altså lige nu 19 point på under 18 minutter spillet. Det er helt godkendt. Ja, han kan godt holde fyr aften med god samvittighed. Tak for Yuki. Og så til Parken Bærs før den sæson. Fra det svenske mesterhold Södertälje. Som fik tilgang af Scarlett Bolin. Store hårs i profil fra sidste sæson. Blok fra Chris Christoffersen. Ja, der skulle han alligevel ret højt op for at nå den. Det lykkedes altså Chris Christoffersen. Det ser ud til, at de får den 6. sejr ud af 6 mulige i denne sæson. Takken Bæres. Ja, så endnu en gang synes jeg sang i omklædningsrummet. Hvis vi sådan skal kigge på den danske liga og Bakken Bæres i år, hvordan ser du Bakken Bæres muligheder for at erobre guldet i år? Jeg ser dem som favoritter. Bestemt. Der bliver kaldt skridter. Jeg ser dem som store favoritter. Jeg tror virkelig, at der er blevet strammet op efter den sæson, man havde sidste år. Ser lige
plukket her fra Chris Christoffersen. Ja, han må på og hænge lidt for den. Får lige fingerspidserne på. Men nej, altså, der er en god hold. Jeg synes faktisk, de svageste hold, de overrasker positivt. I det, at de faktisk har haft nogle tætte kampe mod nogle gode modstandere. Men som man kan se i nogle klubber, der er de stadigvæk ved at tilpasse sig. Også med at sende... Og også for eksempel Svendborg, de har lige fået nye amerikanere efter og skiftet lidt ud og sådan. Så det er meget nemmere at snakke om det efter nytår. Men jeg synes, det er de samme hold, som ser rigtig stærke ud. Men jeg synes, Bakken er en kategori for sig selv i år, men det skal de jo bevise, før de reelt er det. Der er så lagt op til, det er Horsens IC, Team Fogh Næstved og Svendborg Rabbits. Bangbærs, de skal kæmpe med til det sidste slutspillet om at vinde DM-guld. Det ville næsten være en sensation, hvis Bakken lige to sæsoner træk ikke skulle vinde guldet. Ja, det er meget lang tid siden, det skete. De lugter altså blod i de andre klubber. En lille sjov statistik er også bare for at demonstrere, hvor vigtig en spiller Carl Bibian er. Det er, at Bakken bærer sig altså plus 32 point, når han er på banen. Det siger altså ikke så lidt. Han fører bolden op her og finder Mikkel Plantin. Får han bolden igen, Carl Spivia. Han ser ellers forsøger sig med. Forsøget. Det kunne godt blive en spændende guard-match op mellem ham og Antonio Porta, når Svendborg og Bakken Bærs de løber sammen senere i sæsonen, hvor de begge to er friske. Præcis. Jeg sagde helt det samme, da jeg så ham spille for første gang, at det bliver en rigtig fed match op. Han har ikke vist så stort temperament indtil videre, men det er spændende at se, om Antonio Porta ikke nok skulle finde det frem i ham. Det bliver ikke overraskende nogen i hvert fald. Og begge to spillere, der har spillet på rigtig høj plan, og som kan lave mange point på meget kort tid. Og som virkelig har noget erfaring, og ved, hvordan man skal lede et hold. Altså virkelig også to spillere, der kan bringe underholdning med ind i basketligaen. Bestemt. Det viser også bare en positiv udvikling, at man kan trække de spillere til sig. Og i Antonio Portas tilfælde få dem til at blive også. Det er rigtig positivt. Det er ikke bare forholdene, men også for talentudviklingen, at de ligesom kan øse ud af erfaringen. Præcis. Det er rigtig godt. Det synes, som om han ville gå til kurven først, men han fortrød. Så blev det blot. Der viser han altså dansetrinene. Det skal stå for sådan. Nu. Og så fik han tilbagebetalingen. Ah, så lige lidt kæft på der, Chris Christoffersen. Og så må se storebroren stå og holde bolden væk fra lillebroren. Og nu skal den sidste mand på Bakkenbærsbænken, altså snart i aktion. Sylvester Berg, han har smidt overtrækstrøjen. Han sidder klar til at komme på banen. Den sidste. Det bliver spændende. Det er rigtig 47 sekunder. Og har vi ham, Sylvester Berg. Så europæisk debut til ham, må ikke det er en drengedrøm, der går i opfyldelse i aften for ham. Ja, det er tydeligt, det er noget, de vil med i Malmø-Risgaard-hallen. Det er en af klubbens egen talenter, der får lov til at komme ind og sætte sit præg på kampen. Ja, jeg ved, faren han er sponsor i klubben, så han sidder sikkert og følger med på sidelinjen. Det må være stort. Ikke kun for ham, men for familien også, Sylvester Berg. Han brænder begge igen, Chris Christoffersen. Ja, han må have haft nogle gode ungdomstrænere. Connor Grace kommer ind igen. Vi kan slet ikke finde fodfæste. Det er faktisk svært ved det siden midten af andet quarter, lierne. Sådan der. Kolbe Lier.
tæt på, den går i. Så fejl på Chris Christoffersen. Bolden falder næsten ned i brystet på Chris Christoffersen. Der skal han ud af en fejl til, når en 2 meter 18 høj ud. Han har da også været nede og ligge en del mere normalt allerede i den her kamp. Og det er ikke engang fordi han er blevet skubbet rundt med på samme måde. Nej, det er ikke mange knops, vi har fået inside spillerne fra bakken i den her kamp. Nej, men det kunne man jo også se. Det var netop Iernes svaghed med point ind i feltet ved halvlejen. Det havde de ikke fået særlig mange af. Det havde de nemlig ikke. Point i pointen ved halvlejen, der stod den 26-12 i bakken for Vøver. Det var altså ikke meget at gøre for den inside i bøgen her. Vi kan lige, hvad de ser, tilskuerne i Malbrigsgaard-hallen. Klapsalver her. Tiljubler Chris Christoffersen, men uden held. Vesterberg kommer ind og får sin første aktion med en rebound. 5 sekunder tilbage på skuddet, og Thomas Lærke forsøger sig. Og igen får Chris Christoffersen hentet den over. Så Vesterberg holder den inde. Nikolaj Hiversen, 3 point. Hans 10. point i aften, Nikolaj Hiversen. Og det er netop en god demonstration af, hvad second chance point er. Eller third chance i det her tilfælde. Der var ikke meget bue på det skud. Det var der ikke, men den gik ind for Connor Grace. Point er de har så op med nu. Bakken Bæres. Sylvester Berg. 2 point for Sylvester Berg. Og det er netop det, jeg godt kan lide ved ham, at han er så uimponeret. Og går bare direkte ind til opgaven og spiller. Det er også en meget god kamp for ham at komme ind og få sin debut, hvor der ikke er helt vildt meget pres på. Ja, bestemt. Nu skal vi holde nerven lidt i ro. Og der var 2 ringer. Jeg tror også, grunden til, at man blandt andet beholder Chris Christoffersen inde her, det er netop for at få spillet ham i form nu, hvor han ikke har været så meget med. Det var vist god nok. Træk lige skulderen lidt længere ud, end man må på screeninger. Så går han jo og sætter sig på bænken med det samme, Chris Christoffersen. Michel Diouf. Kom ind. Det er så tid siden, vi har set ham sidst. Men alligevel lidt respekt for jerne. De bliver ved med at prøve. Ja. Nej, altså ikke det hvide flag fuldstændig, selvom det ser håbløst ud. Sylvester Berg, 3-pointsforsøg. Rebound fra Michel Diouf. Det er deres store svaghed. Det er simpelthen ind i feltet, jerne. Både i angrebet og i forsvaret. Carlis Bevier. Det ser nemt ud, ikke? Oh, det ser rigtig, rigtig nemt ud. Men er det så langt fra? Virkelig kunne han blive en vigtig mand, især i Europa, for Bangebergs sin erfaring. Vi kan også se, at Ierne de har 19 turnovers, men Bangebergs har holdt sig helt nede på 7, så det er også en væsentlig forskel. Og det var jo nok blandt andet det ryg, vi bakken med os lavede i starten af tredje kvartal, hvor der var rigtig mange stjålne bolde. Den sidste del af andet kvartal, så næsten hele tredje, der var det godt nok ikke godt for Hebonia. Der var jo de sin egen grav. Og man kan jo tydeligt se, at bakken med os er, og det har været mest aggressive med... De har været på linjen hele 27 gange. De har så godt nok kun ramt 44% af dem, som bestemt ikke er imponerende. Skridt på Sylvester Berg her. Og nu får vi sig frem. Det er en god chance for ham, Sylvester Berg. Thomas Lærke, han får virkelig stresset Lions her. Thomas Lærke. De får ikke meget fred i hjerne. De skal virkelig bruge kræfter. Godt forsvar.
Det var tæt på, det kunne blive grimt. Nu er jeg så ned. Får vi så at sige Bevia. Jeg ved ikke, han var tæt på, at han slog hovedet i banden, men det så også ud, som om det var lidt ud over knæet, men han er heldigvis op igen. Jeg var mere bange for spilleren, der var tæt på at lande på hans ben. Man ser tit, når det sker ind fra siden af, så er det lige et korsbånd eller noget, der ryger der. Det kan hurtigt gå galt. Det ville faktisk være noget af det værste tænkelige for Bakken Bærs, hvis det skulle ske for Carls Bevier. Det ville det. Så han så muligheden på straffelinjen, som følger af Bierne. Hold fejl. Så der er det begge meget, meget sikkert. 20 sekunder har de tilbage i Irene, før de kan få fred. Bakkenbergs team, så samtidig kan strække armene i vejret og fejre to meget, meget, meget sikre point. FIBA Europe Cup. Endnu en gang skal Carles Bevilla på straffelinjen. Lige inden vi mister det hele, så er der altså flottet op igen i Slovenien, hvor Tajfun lige hjemmetager mod Nymburk. Ja, det er gæsterne fra Nymburk, der har brændt sig foran 35-32. Det kunne godt lide en kamp, hvor der er spænding til det sidste. Ja, vi ser jo ikke meget magtforskel mellem de to hold i hvert fald. Så det er egentlig to gode lande i forhold til basketholdet, så det er spændende at se, hvad for en kamp det bliver. Det er spændende at se, hvordan Bakken lige står i forhold til de to modstandere her, hvor tiden løber ud i Vejlevisgårdhallen, og Bakkenbergs, de sætter to point på kontoen. Kommer altså godt fra land i FIBA Europe Cup at tage selvtillid med videre til de kommende opgaver ude i Europa. Og det er ligesom vi nævnte tidligere, det jeg husker ikke, at Bakken har vundet, eller et dansk hold har vundet så stort europæisk før. 36 point ender det altså med i overskud til Bakken Bærs. Og det er endda efter den fjerde kvarter, hvor der blev roteret en del, og kom mange af de unge spillere ind. Så det er meget, meget imponerende altså af Bakken Bærs, mens gæsterne fra Hibernia, de altså må hjem og se sig i spejlet og grave lidt dybt, se hvad de kan finde frem til det kommende opgør i FIBA Europe Cup. Men i hvert fald en meget, meget sikker sejr til Bakken Bærs, at de er nu på 6 sejre, 6 mulige i den nye sæson, altså også en sejr i en kamp i Europa. Så godt ser det altså ud for Bjørne Forhus for det videre eventyr i Europa, det fortsætter. Det var alt, vi havde at bringe til jer i aften fra Vejle Berigskovhallen fra Niklas Holm Seberg og Nicolás Skov, der skal der lyde. Mange tak, fordi I så med.